Okay. Her har vi en vilkårlig trekant, som vi så har navngivet vinkler og sider. Og så har vi en højde, vi kalder H. Og så siden hernede har vi kaldt X, og så den anden side har B minus X, fordi det er hele linjen minus det her stykke. Og så det her er trekant 1 og 2. Så herover kan vi se i trekant 1, det kan vi så. Her kan vi se, at det her det svarer til Pythagoras, fordi at x i anden, den er her. X i anden, og så h i anden er lige med c i anden. Det svarer til Pythagoras. Så her der har vi fået h i anden til at stå alene. Og det har vi med, at minus med x i anden, så den kommer til h i anden lige med c i anden minus x i anden. Yes, fordi vi vil finde højden. Så har vi trekant 2, hvor det er det samme princip som trekant 1, hvor vi har Pythagoras her. Det kan man se. B minus x i anden på den her side, plus højden igen på, er lige med siden A i anden. Yes. Så det vil sige, at nu har vi de to trekanter her. Så sætter vi skal have råd til at stå alene igen. Og det gør vi så ved at den ene trekant 2 her, hvor vi skal have råd til at stå alene igen, som har den her, vi skal have råd til at stå alene, og det gør vi ved at minus med bx i anden, så det har vi lige sat i en parentes. Yes. Så det vil sige, at c minus x anden, som er den her, er lige med a i anden minus b minus x i anden, som er den her med, så trekant 2. Yes. Så fordi vi skal have x til at stå alene, vi har den her ligning, vi skal have x til at stå alene, så det vi gør, det er, at vi plusser med x i anden. Så det bliver fjernet og kommer herhen. Yes. Så nu vil vi så have fjernet den her parentes, den er lidt irriterende. Og det gør vi. Så vi har den her parentes, vi ligesom skal have fjernet. Og det svarer til, at der er to parenteser, så kan vi gøre det ved at gange på kryds. Og vi har b i anden, og så b gange minus x, det giver minus 2bx. Og så har vi minus x gange minus x, og det giver så plus x i anden. Så har vi det igen. Så er det så kommet frem til svaret, at den her parentes var lige med b i anden minus 2bx i anden. Nej, ikke i anden. Altså er den her parentes lige med b i anden minus 2bx plus x i anden. Og der kan vi så indsætte i stedet for parentesen i vores ligning. Så det indsætter vi bare på parentesens plads. Yes. Så sker der lidt mere. Så har vi skrevet det med. Så har vi så reduceret den her lange ligning, fordi der er nogle ting, der går ud med hinanden. Det er x. Minus x i anden plus x i anden, det giver 0. Så det har vi fjernet her, og så her har vi ligningen. Nu til en vinkel ind i den her ligning for at kunne regne den ud. Og så cosinus til vinkel A, det er så lige med c gange cosinus til A, lige med x. Nu kan det mening. Cosinus til vinkel A, den er lige med den hosliggende her, som er x, divideret med hypotenusen, som er c. Så derfor, hvis vi så vil have x til at stå alene, så kan vi så gange med c. Så hvis jeg cosinus til vinkel A gange c, det er så lige med x. Derfor kan vi så indsætte cosinus til vinklen A gange c i stedet for x i ligningen. Og det gør vi så her. Så sætter vi den bare ind i ligningen. Bum. Så det sidste har vi altså ligningen A i anden lige med B i anden plus C i anden minus 2bc gange cosinus til vinklen A. Ja. Yes, okay. Så vi har så fået A til at stå alene her, og det har vi ved. At jeg rykker de her ned herover på den anden side.
Så altså, det her bliver til plus, det bliver til minus. Og gange, det er bare et led, der finder med. Så altså har vi ligningen a i anden lige med b i anden plus c i anden minus 2bc gange cosinus til vinkel a.